Vi har analyseret et digt af en Staffeldt, der hedder Indvielsen fra 1804. Og vi har kigget på for eksempel digtets metaforer og det lyriske jeg, og hvordan digtet kan betragtes som det, der er kaldt et programdigt, altså et digt, der viser den litterære periodes centrale idéer. Ja. Ja, og billedsproget, det bliver anvendt igennem hele digtet, især når der er metaforer og besjælinger i form af himlen smilte og bølgerne hvilte og hældede solen til havets bryst og vinden talte. Og de her besjælinger hjælper også med at gøre fænomenernes verden mere livlige, og så kommer der også modsætninger i form af, at Staffeldt han snakker om både solen og månen. Yes, og måden det her digt er bygget op på, det er, at der er 6 linjer i hver strofe, og så er det A, B, A, B, C, C, rimstruktur som det er, og det er en fragmenteret komposition. Og det lyriske jeg, det er en person, der sidder på stranden og nyder aftensolen. Og musen, hun rækker en harpe ned til ham manden, og hun er en gud for fortællinger og sang, og hun synes, at han skal synge omkring solnedgangen. Udviklingen i digtet, det er, at jo længere han taler om, altså jo længere det lyriske jeg taler om naturens skønhed, så går det op for ham, at han er fanget uden Gud. Det kan man for eksempel se, at i de første par strofer, der beskriver han, hvordan at miljøet omkring sig, for eksempel himlen smilte og bølgerne hvilte, det er positivt. Men så i det sidste, det fjerde vers, der siger han jorden et fængsel og hjertet sin længsel. Han føler, at han er tom, og han føler, at jorden er et fængsel, og det er ikke sjovt at være der. Og så dualisme i digtet, det kommer til udtryk ved det guddommelige og det naturlige, der spiller sammen. For eksempel musen, som kys strækker ned, tanke og træng. Ja, og den her nyplatonisme, den kommer også til syne i form af, den guddommelige verden og det jordiske, det bliver sådan sammensmeltet. Så ja. Og nu skal vi så, nu vil jeg gerne forklare, at miljøet det er en solnedgang, det er og dualismen, han tænker, at naturen er smukt, men jorden er et fængsel. Og så nu vil jeg gerne forklare, hvordan, give en analyse af hvert strofe digtet, og det første vers, det er, at jeg sad på pynten ved sundens bred, himlen smilte, så han sidder og kigger på en solnedgang, og så med længsel i dybet ned, bølgerne hvilte, han sidder igen ved den her strand her. Det hældede solen til havets bryst, og rundt om rådnede luft og kyst. Solnedgang. Og bræt for skyernes strenge leg, anelsen vagte. Så der sker noget i den her solnedgang. I aftenrøde musen nedsteg, harpen mig rakte, og raskt et brændende kys mig gav, nedsynket i lune hav. Så den her digteren her, Staffeldt, han bliver så inspireret af solnedgangen til at skrive om, hvordan naturen er omkring sig. Der rundt en anden natur, der blev, vinden talte, for skyer som blege for månen henrev, ånderne kaldte. Så han sidder og skriver om naturen her, og han bliver inspireret af de forskellige ånder og de guddommelige omkring sig. Et hjerte slog varmt og kærligt i alt mig vinkede min egen gestalt. Så det her hjerte, der slog varmt i alt, det er simpelthen Gud, der er i naturen. Dog blev fra nu tanke og træng jorden et fængsel. Så det går op for ham, at der er den her kærlighed i alt omkring sig, den her guddommelighed, der er i naturen omkring sig, men den kan han ikke blive en del af. Vil lindre ved anelse, drøm og sang hjertet sin længsel, så han savner, at han har en guddommelig i sin nærhed. Han kan se det, men han kan ikke mærke den. Dog brænder mig kysset, jeg kender ej fred, for end jeg drager himlene ned. Så her han ved, at han har fået den her guddommelige inspiration til at skrive om, hvordan det er. Ja, det var vores analyse af det her digt.